Allerede for 2.500 år siden, så sagde ham her, Heraklitos, græsk filosof eller Heraklit, han sagde, at det eneste konstante er forandringen. Det eneste konstante er forandringen. Jeg synes, det er mere rigtigt end nogensinde før. Det vælter sgu da ind over os, Carl. Ja. Ja, så hvordan har du det med det? Og jeg kan love dig en ting. Det kommer aldrig til at gå så langsomt, som det gør her. Og nogen synes endda, at det går rimelig stærkt. Så skulle da rart, at kommunen begynder at forandre noget, så kan vi da hægte os på det. Hvad tænker du, når du bliver udsat for noget, du ikke selv har fundet på? Hvad tænker du så? Det er jo alt afgørende for, om I får succes. Hvad tænker du? Tænker du, ja, så skal jeg sgu til at være leder. Ja, så skal jeg ikke være leder mere. Ja, så skal jeg arbejde sammen med konkurrenten. Ja, så skal vi på Facebook. Eller ja, så skal vi på Twitter. Ja, men der er lige kommet på Facebook. Ja, så vil hun giftes. Ja, så vil hun skilles. Ja, så skal vi have et nyt logo. Ja, så skal vi gøre det på tysk. Ja, så skal vi ind på et nyt marked. Ja, er det sådan, du har det? Og nu kan det sgu da være, det kommer lidt over herop. Men er det den boldgade, du befinder dig i, når du er udsat for noget nyt? Peter. Fordi så kan det bare love dig, du bliver en af de gladeste mennesker i hele landet. Folk kommer til at stoppe dig ned på gaden og sige, undskyld, må jeg spørge dig om noget? Er du fra det der Silkeborg? Nej. Ja, det er. Men hvordan går det så? Det går den vej. Jamen, kan I slet ikke mærke krisen? Jo, det kan vi. Jamen, hvordan går det den vej? Fordi vi har succes på grund af forandringer mere end på trods af forandringer. Men har du det som visse andre, når det bliver udsat for en forandring eller et nyt forslag, at nogen de bliver lige så nervøse som en nudist, der kravler over et pigtrådshegn? Eller skal den? Nej, jeg tror sgu, vi bliver her. Man ved også, hvad man har, ikke hvad man får. Har du det sådan, så kommer du til at gå med det smånervøse mundvige resten af livet.